Det får vi at se. Hun stoler på ham. Nej. Emma. Emma. Ja, den tæt på 120. 115 måske. Det er der omkring. Det går virkelig godt lige. De der med højre. Det er de der med brændt højre, det kan man altid. Ja, det er rigtigt. Ja. Han også der, han vil. Ja, ja. Ja, ja. Ja, men det kan jeg godt se, at jeg tror lige, det er sådan noget. Han er nem efterspringende også. Det er ikke sådan, han bare, nej, det der, han bare lige lader hop, det er bare fordi, han er glad. Ja, ja. At han lige skal vise, at han kan. Det er lykkedes. Ja. Men det kan han heldigvis godt. Der kan godt være lidt. Ja, men han var kun... Var han ikke kun 10? Sille? Sille, hvor gammel var han, var? 10? Ja, 12. 12. Han er 4 eller 12. Ja. Han er 11, så. Han er lige et år yngre. Det var højt, eller hvad? Det han får ikke. Han går og hoster lidt? Ja. Jamen, det er bare fordi det Hvad? snottet, det løber lidt. Hvis der var støv i hovedet, så der bruge. Det er da bare, når de bliver varme. Ja, så puster man lidt. Den har ikke været halvt eller noget, men